Vi har jo fra Skyworks side af fået lov til at invitere 2 skoler, en 9. klasse og en 10. klasse, en gymnastik efterskole og en Adventure efterskole, som vi har fået lov til at lege med her i dag. Vi har prøvet på at lave et par arbejdsopgaver, hvor de skulle klatre 10 meter op cirka manuelt, arbejde sig op, have et stykke værktøj med. Vi havde gjort en plade klar, som de fik en klods og nogle skruer med op, og så skulle de skrue en skrue i derop. Så klodsen den blev hængende på pladen derop, så de ligesom kunne være håndværker for en halv time eller for en time. Da vi havde det overstået, så fik de lov til at prøve på at rappelle, eller hvad vi skal sige, ned fra cirka 30 meters højde af. Oh my god, jeg var sindssygt langt op. Og det synes de, det var ret sjovt. De har fået lov til at se en redningsøvelse, og ja, så alt i alt en fantastisk dag med nogle super søde elever. Jeg vil sige, det der med at have værktøj med op, det er lidt svært. Der skal man lige vide, hvad man laver, fordi der var der nogle tips og tricks med, at i stedet for at have værktøjet, altså at arbejde herop, så lige få det ind. Alt blodet det ikke løber ned i resten af kroppen. Jeg synes, det var ret fedt, at vi ligesom fik lov til at gå op ad rebet, som man vil gøre normalt. Altså, den der med, altså ikke bare få prøvet det, men rent faktisk lære, hvordan man gør, og bruge det til noget. Det synes jeg, det er helt vildt fedt. Det fedeste, synes jeg egentlig var sådan, du ved, sådan selve hele oplevelsen med, at man kommer ud et fuldstændig nyt sted. Man har jo aldrig tænkt, når man lige skulle i skole inden torsdag morgen. Nå, jamen i dag skal jeg lige stå op fra en 30 meter høj betonplatform og hoppe på hovedet ned. Det er jo ikke sådan nogle ting, man bare lige tænker, og det gør man bare lige. Ej, det hele var bare så fedt. Og så specielt sidst, når man får lov til ligesom, og når man har lidt styr på det, og man så kan skubbe sine grænser endnu mere, gøre nogle vildere ting. Så for eksempel bare at hænge uden ben og fødder noget sted. Det er ret fedt. Så kommer ned og sige. Så fedt, mand. I er bare så seje! Tak for i dag! Tak for i dag! Tak for i dag. Tak.